Ja, der kommer lige en hurtig gennemgang af her, hvordan jeg har gjort varmeskjoldet her. Grunden til, at jeg har lavet det, det er fordi, at jeg har fået brændt hul i mine helt nye bukser. Så tænkte jeg, så må vi hellere få sådan en skjold her på. Jeg ved ikke, om det kan afhjælpe det, men om ikke andet, så pynter det lidt. Jeg håber, det kan afhjælpe problemet. Så skal jeg lige have lappet det med bukser op, men det ved jeg så, det tager lige. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg gør det endnu, men det finder vi nok ud af. Men det jeg egentlig har gjort, så lige for at tage den helt hurtigt, jeg har lavet sådan en skabelon, eller kopi af udstødningen. Og så har jeg så skruet en aluminiumsplade fast, en 3 mm på her, jeg så har varmet op, og så bukket rundt. Det her, hvor jeg bukker den her, det har jeg et klip af, som vi lige kan vise her. Så fik vi den her skabelon færdig. Jeg har boret et hul her, som vi skal bruge senere. Planen er så, og nu har jeg så skruet den her alufælder fast her, pladen. Planen var så at varme den op her, og så tage den af her, så lægge den herned, og så presse, og så rulle samtidig med. Det er jeg så lidt spændt på, hvordan det kommer til at spænde af. Men tager vi lige derfra. Men det skal prøves. Jeg har lige sådan en termometer her med, så jeg lige kan sådan se, følge lidt med i, hvad der sker. Det ryger lidt der. Ja, som I kan se, så det røg lidt, da vi bukkede pladen her. Og den her, den er blevet lidt sort, for at sige det pænt. Efterfølgende, efter jeg har bukket den, så har jeg så taget det stykke og savet ud her. Lavet hullerne her. Der er 190 huller. Jeg har boret her. Der har jeg lavet en skabelon på et stykke papir, og det har jeg tegnet inde i ganske almindeligt tekstbehandlingsprogram. Og der har jeg simpelthen gjort det, jeg har skrevet teksten, som der skulle stå her, med bogstaverne. Og så har jeg sat prikkerne her på bagefter. Og så simpelthen regnet ud, hvor mange skulle der være, hvor stor afstand skulle der være imellem og sådan noget. Det har jeg leget en del med. Der skulle flere forsøg til, for ligesom, at det så ordentligt ud. Og så er det hele så blevet poleret efterfølgende. Der har jeg nogle poleringsvideoer, som I kan se der, hvis det er. Og så er det jo sådan set egentlig bare spændt det fast. Jeg har lagt et par møtrikker imellem udstødningen og varmeskjoldet her. Så jeg har noget luft imellem her. Eller er vi jo lige vidt jo. Men det var sådan lige den hurtige gennemgang af, hvordan det skulle gøres. Og hvis I har yderligere spørgsmål, så er I da velkommen til at stille dem.